Sidste spørgsmål, Pernille. Ja. Hvad gør dig glad i skolen? Det, der gør mig glad, det er, når der er nogen, når man kan arbejde sammen med nogen, og stadig bruge sine hjælpemidler, og føle, at man er skridt foran, eller når man skal skrive en historie, så er jeg en af dem, der altid er først færdig, fordi jeg kan bruge mine hjælpemidler. Så det er bare sådan de der små ting, der bare giver en sejr, det giver sindssygt meget selvtillid, og så bliver man mega glad. Når tingene fungerer, når ens hjælpemidler duer, og ja, når folk vil arbejde sammen med en. Ja. Det er fordi, jeg er meget sådan, jeg vil rigtig gerne kunne arbejde sammen med folk, fordi jeg finder meget tryghed i det også. Hvad er dit råd til lærerne i forhold til det der at arbejde sammen med en ordblind? Hvordan skal man gøre det som lærer? Hvordan skal man sætte eleverne i grupper sammen? Altså, det er jo altid godt. Det er jo ikke dumt, at der er 2 ordblinde, der arbejder i samme gruppe, fordi man kan rådgive og vejlede hinanden. Men det er også rigtig fedt at komme ud og arbejde sammen med nogen, der ikke er ordblinde, fordi man ligesom kan få meget hjælp af dem, og man kan faktisk også godt hjælpe dem, der ikke er ordblinde. Ja, for så kan man noget andet. Ja, lige præcis. Ja. Bare fordi du er dårlig dansk, er du måske god til matematik. Altså, det skal man jo også huske. Skal man som lærer snakke med den ordblinde om det? Hvis den ordblinde ønsker det. Fordi det er meget svært, og det er ikke sjovt at erkende ordblindheden, så det er eleven selv, der skal sige, jeg vil gerne snakke med dig om, hvordan jeg har det med det. Ja. Men kunne det være en idé som lærer at snakke om, hvad fungerer bedst for dig, hvis I skal arbejde i grupper? Ja, og der kan man jo gøre det på sådan en måde, at man måske snakker med alle. Hvordan fungerer det bedst, hvis det virker det mere normalt, og så føler man sig ikke anderledes. Nej. Fordi den der med at føle sig anderledes, det er det værste, man kan udsætte en ordblind for. Ja. Godt sagt.